Altså, jeg har prøvet at lære jotte, men jeg synes simpelthen, at det var for svært. Det må vi vende tilbage til en anden gang. Men jeg har løst problemet. Jeg har taget en lille assistent med. Han ser sådan her ud. Nå, ja. Den er fin. Han kan jotle. Ja. Og så har jeg en tyrolerhat i samme farve. Ja, man kan godt se, I matcher i et meget, meget flot par. Mm. Så det kunne være, at vi skulle kaste os ud i det sammen med ham. Ja. 1, 2, 3, 4. Herlige bjerge, solrige tinder, vandrende venner er vi, ja vi. Herlige bjerge, solrige tinder, vandrende venner er vi. Det gik jo fint nok med det jodleri med lidt hjælp. Ja, det var du god til. Ja. Tak fordi jeg måtte komme, jamen, og vi ses en anden gang. Ja, det håber jeg.